Okay. Go! Gør vi? Ja. Vi er ikke Zeus, vi har Zeus. Godt. Historien starter med, at Hades og Zeus, de indgår en aftale. Hej Hades, hvad siger du til, at du lige napper min datter, og så er det bare skide godt? Det lyder meget godt. Det lyder rimeligt nok. Okay, så ses bare det her. Hej. Okay. Så kom Cora gående på blomsterengen. Bemærk Helios op i hjørnet her. Som er solguden. Og hun går og tager blomster. Blomster. Og så lige pludselig, så åbner jorden sig. Og op fra underverdenen kommer Hades. Nu kommer du med mig, lille pige. Nej! Hun når så til sidst at udgive et skrig, Cora, som hendes mor Demeter hører. Nej, hvad skete der med min lille datter? Nej. Nå, det var jo ikke så godt. Så kommer Hekate. Jeg ved godt, hvad der skete med din datter, siger Hekate så. Jamen, hvad skete der dog? Siger Demeter så. Jo, kom, så tager vi op til solguden. Så er de oppe ved solguden. Hej Helios, hvad var det lige, der skete? Jo, men Zeus og Hades, de havde jo lige indgået en aftale, så det var noget jo. Nå, for fanden. Nå, men så må jeg jo hellere lige komme efter dem en gang. Ja, det må du nok hellere. Okay, hej. Jeg klipper lige det her, du skal lige se, hvad der sker. Fuck.